Schenkelvigningen er en af de mest alsidige dressurøvelser. Den er løsgørende og med til at lære hesten at flytte sig fra schenklen. Og så kan den bruges til både de unge og til de erfarne heste. Severo bruger den især i sin opvarmning, og man kan med fordel starte allerede i skridt. It's an exercise that we use a lot to get the horse more supple and more flexible in the back.